Temper Tvål er landet i Løkken, og vi er på vej ind på New York for at finde gæsternes Secret Fantasy. Hvad er din Secret Fantasy? Jeg tror, det er noget eksotisk. Mig og min kæreste, og måske LOC. Det er dig. Hun ser der. Hvad er din Secret Fantasy? Det må jeg sige, det vil være sex med Alexander Skarsgård. Han er gammel, men hold kæft, han ser godt ud. Dig uden tøj på. At OB vinder guld igen i år.